Åh, Benjamin. Jeg ved det, Amos. Jeg væltede vores vantro i går, og jeg har dummet mig igen, men det var et uheld. Geder er rappe og sikre på fødderne, men jeg er klodset. Jeg er verdens mest elendige ged. Jeg duer ikke til noget. Åh, Benjamin. Kom med mig hen til stallen. Så skal jeg fortælle dig en historie. Hvad for en slags historie, Amos? En historie om Gud, der har en helt speciel plan med os alle sammen. Selv med geder, der ramler ind i ting. Åh, hej! Vent på mig! Skete der noget? Nej. Se lige, hvor Benjamin landede. Det selv samme sted, hvor der skete noget, der ændrede verden for evigt. Lige her? Er du sikker? Der sker der aldrig noget spændende i den her stald. Åh, der tager du nu fejl, Peter. Min historie fandt sted for over 3 årtier siden. Det er jo 30 år. Øj, det er før jeg blev født. Det er før vi alle sammen blev født. Jeg var en ung og stærk kamel, fuld af liv. Kom nu, Amos. Kom så. Det er den mest stædige kamel, vi nogensinde har haft. Det går ikke at tage ham med til markedet i Jerusalem. Han giver os bare problemer. Han er et stort problem. Vi lader ham blive her ved far, og så tager vi æslet i stedet for. Fremragende idé, kære bror. Amos. Jeg var helt tilfreds med at blive lige, hvor jeg var. Må vi godt tage æslet, far? Ja, her er sedlen. Og husk, I skal være tilbage med varerne i morgen. Folk kommer allerede strømmende. Kronen vil blive fyldt med gæster. Jeg kan hjælpe dig, far. Ja, det kan du, lillebror. Du kan lave vores arbejde, mens vi er væk. Hey, hvis vi skynder os, kan vi nå at se os lidt omkring i Jerusalem. God idé. Der sker aldrig noget spændende her i Bethlehem. Du kan godt rejse dig nu. De er gået. Jeg har det fint sådan her. Hvis jeg krydsede mine ben på den måde, ville min mælk være blevet til hytteost, inden jeg fik rejst mig. Hvor tror du, alle de folk skal hen? Til deres fødested. De skal skrives i mandtal. Tælles alle sammen, Amos. Mennesker. Mennesker skal altid tælle noget. Penge. Årets dage. For. For? Samuel og hans flok er kommet hjem. Jamen kom så ind med jer, venner. Onkel Samuel! Hej, Jakob. Hey, far. Onkel Samuel er her. Hvordan har du det, kære bror? Godt. Gud vær lovet, men jeg er meget træt. Min flok har brug for noget frisk græs. De har gnavet hele dagen ned. Så er det godt, du kom hjem. I morgen skal jeg vise dig den frodigste eng lige oppe bag bakken. Øj, se, hvor er din lam blevet store. Ja, prøv lige at se Isak. Et stort, flot lam. Øj, sikke en smuk pels. Må jeg lege med ham? Ikke lige nu, Jakob. Din onkel er træt. Han trænger til et godt og solidt måltid. Hørte I lige, hvad de kaldte mig? Stor, flot, en smuk pels. Det er mig. Hvem var det, der lavet hop, så en svale fik et chok? Hvem er stærkest, smukkest og klogest i vores flok? Med en pels så fantastisk, at folk de går amok. Jeg er Isak, jeg er bedre, jeg er bedst. I min drøm, der er jeg stærk, tager et spring som en hjort. Hvis min drøm var sand, var det hele ikke så sort. Jeg er lige så god som andre, hopper højt, bare vent og se. Jeg er Jonas, jeg er ikke helt værst. Kære ven, vi er ikke alle lige. Jeg går til alt, det ved alle. Det er ikke nogen gåde. Og der er ingen på jord, der gør
Jeg blev sat på den her jord, så jeg må være noget værd. Men et lam skal hoppe, så du er et rigtigt flop. Men en dag, vent og se, vil dit liv blive til en fest. Jeg er bedre end dig, jeg er bedst. Jeg er svag. Jeg er stærk. Men nok er Guds værk. Jeg er lille, en pest. Jeg er bedre. Stakkels lille lam. Kender du ham godt? Ja, Jonas er sådan en sød lille fyr. Vi har tilbragt mange timer sammen på marken om sommeren, når Samuels flok kommer for at græsse. Hvor er hans far og mor? De er begge to væk. Han er helt alene i verden. Hvad er der sket med hans ben? Han er født på den måde. Hvilken plan kunne Gud have haft for sådan et stakkels lam? Så lille og så hjælpeløs. Ja, det er et godt spørgsmål. Hvad skete der så? Rolig. Tænk over mit spørgsmål. Hvad må Guds plan egentlig var? Ja, det vil jeg også gerne vide. Fortæl os noget mere, Amos. Okay. Den nat prøvede konen Martha at hjælpe lille Jonas. Han var meget, meget trist. Har du set stjernerne i nat, Jonas? Jeg er ligeglad med stjerner. Du skulle nu se på dem. De er så klare og smukke. Og der er så mange af dem. Og hver eneste stjerne er helt speciel og ikke som nogen anden. Men stjerner lyser altid. De er aldrig triste. Og ingen gør dem noget ondt. Selvom nogle af dem lyser klarere end andre, har de alle sammen en plads oppe på Guds himmel. Ja, men jeg er ingen stjerne, og jeg er træt af min plads. Nej, jeg hader faktisk min plads. Jeg er altid sidst. Jeg vil være ligesom Isak. Først. Til at hjælpe sig. Åh, stakkels Jonas. Hvor er det synd for dig. Stop. Hold så op med at grine af mig. Jeg skal vise jer alle sammen. Og så besluttede Jonas sig for at gå op til den frodige eng helt alene. Så kunne han være den første og overraske alle de andre, når de kom næste morgen. Men om natten, selv om månen den lyste klart, var det en meget, meget farlig sti. Jeg vil være den første og overraske dem alle sammen. Det er okay. Det er helt fint. Jeg er ikke bange. Niks. Ikke mig. Nul. Hvem har vi her? En uventet middagsgæst. det er bare fornemt. Der er ikke nogen her, der kan hjælpe dig.
Jeg er bange for, at du er helt alene. Jeg håber, du bliver hængende til en lille bid. Lille lam, lille lam, din tid er kommet. Så hyrden reddede Jonas' liv? I den grad. Jeg vil slet ikke turde gå alene ud om natten. Nej, men Jonas var også meget heldig. Han var i hænderne på en god hyrde, der passede godt på sine får. Vi kommer tilbage i morgen. Skræmte du virkelig en løve på flugt med din stav? Rygterne løber hurtigt her i Bethlehem. Jeg bliver nødt til at sætte dig et sikkert sted, hvor du ikke smutter væk igen. Du må blive her, lille Jonas. Kom så, små venner. Tudelu! Lille skævben. Vi ses, Jonas. Jonas. Lad mig være i fred, Martha. Men jeg vil så gerne hjælpe dig. Glem det. Det er der ingen, der kan. Gud har en helt speciel plan med dem, der føler sig udenfor. Gud har glemt mig. Han har gjort mig invalid, og nu har han efterladt mig i den her stinkende stald. Jeg kommer aldrig nogensinde til at smage det nye saftige græs, mine venner får lov at spise. Jonas havde det forfærdeligt. Han følte sig ladt i stikken af de andre lam. Og af Gud. Den stakkel. Jeg hader at føle mig udenfor. Det gør alle da. Ja, jeg ved lige nøjagtigt, hvordan Jonas havde det. Men forstår I, Jonas var ikke blevet ladt i stikken og heller ikke glemt. For Gud havde meget større planer med vores lille stakkels lam. Kom her, lille lam, her ligger du blødt. Put dig i mørket, slap af og sov sødt. Og stjernerne fremler en hel mælkevej. Gud tænder en ny og ser ned på dig. Sov trygt, mit barn, sov trygt i kæld. Frygt ej, lille lam, vær rolig, mit barn. Gud er hos dig, læg dig blot i hans arm. Og giv du må drømme om solskin, min skat. Og ønsker du noget, så ønsk det i nat. Sov trygt, mit barn, sov trygt i kærlighed. Jeg er ked af det, men stallen er alt, hvad jeg har. Kronen er helt fyldt op. Det her er helt fint. Far, skynd dig. Der er nogle gæster, der vil snakke med dig. Vi må have mig undskyldt, men vi har så mange gæster her i aften. Vi skal nok klare os, tak. De har været meget venlige. Rolig nu, kære ven. Hvad hedder du? Johannes. Du ser meget træt ud. Vi har rejst i mange dage, helt fra Nazaret. I Galilea?
Jamen, så må I jo være rejst gennem Samaria og helt hen til vores lille by her i Judæa. Ja, min herre Josef kommer herfra. Det er her i kong Davids gamle by, de skal tælles. Jeg håber sandelig, det her er Bethlehem. Det er det. Hans kone skal have et barn. Ja, min herres kone Maria kan føde, hvornår det skal være. Og der var ingen ledige pladser nogen steder i byen. Jo, her i vores stad. Jeg er overbevist om, at det hø må føles bedre end min ryg. Josef, jeg tror det nu. Stråbe sin ryg, der lå han, hvor Jesus så lille og tryg. Og stjernen på himlen, den lyste så klart. Og Herren, hvor Jesus så fin og så han skal hedde Jesus, lige som englen sagde det til mig. Jeg kan ikke finde noget, der kan holde ham varm. Det er så koldt i nat. Jeg tror, hyrden tog tæppet med sig. Desværre, Maria, det her var det eneste, jeg kunne finde. Se, Josef. Det her lille lam holder ham varm. Det er ikke noget almindeligt lille barn. Nej, det er den udvalgte. Frygt ikke. For i dag er der bragt jer en stor glæde. En glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren, Guds enbårne søn. Og dette er tegnet I får. I en stald skal I finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Ære være Gud i det højeste, og på jorden. Fred være med jer. Det var det mest fantastiske øjeblik i verdenshistorien. Guds søn var blevet født her i Bethlehem. Samuel og hans flok skyndte sig tilbage fra bakkerne, og faren Matthæus og Jakob kom løbende inde for kronen. Selv Daniel og David, der lige var vendt tilbage fra Jerusalem, var der. Jonas, ved du, hvem det lille barn er? Det ved han nu. Gud har hørt din bøn, lille lam. Og det her barn er hans svar. I samme øjeblik forstod Jonas, hvorfor han var blevet født med et dårligt ben. Hvis han havde været ligesom de andre lam, ville han have været oppe i bakkerne på den grønne eng. Men da han ikke var som de andre, var han blevet i stallen og havde holdt det lille Jesu barn varmt. Der kan I se. Jeg så med mine egne øjne alt det, der skete den nat. Så Benjamin, jeg er sikker på, at Gud har en plan med os alle sammen. Selv med klodsede små geder. Du har ret. Tusind tak, Amos.
Amos, hvad skete der med barnet? Ja, fortæl os resten af historien. Der er mange flere historier om Jesus, som denne her gamle kamel kan fortælle. Men det må blive en anden gang. I aften skal vi fejre, at kongernes konge, Guds egen søn, der kom fra himlen, blev født i denne ydmyge stald, og at han lever for evigt. Kom svært i et klæde, med stråbe sin ryg. Der lå han, hvor Jesus, så lille og tryg. Og stjernen på himlen, den lyste så klart. Og Herren, hvor Jesus, så fin og så sart. Og koen den brøler, og vækker ham brat. Men Jesus han smiler så roligt i nat. Vi elsker dig, Jesus, vor himmelske far. For du er så kærlig, så god og så rar. Og bliv hos mig, Jesus, ja, bliv her hos mig. Kryb ind i mit hjerte og led mig på vej. Og alle små børn, læg dem ind til dit bryst og giv dem din varme.